Hvornår mener du, at man er voksen, og hvorfor? Jeg mener, at man er voksen, når man er klar til at tage ansvar for sine egne handlinger, og man føler, at man er moden nok. Hvorfor tror du, at Danmark mener, at man først er voksen, når man er 18 år gammel? Det må være gennemsnitsalderen til et barn, der er ved at blive voksen. Det er moden nok. Hvorfor tror du, at USA mener, at man er voksen, når man er 21 år gammel? Jeg tror, de er svært ved at blive moden, end vi har her i Danmark. Hvorfor tror du, at mennesker forandrer sig både udseendemæssigt og væremåde? Fordi man udvikler sig og forandrer ens gener, så bliver man til DNA-celler som små kerner i Hvornår mener du, at man er voksen, og hvorfor? Kom så, Vincent. Fylder det over, eller hvad det er? Gang, hvorfor skulle du komme? Okay. Hvorfor? Nej, har du oplevet, at nogen, du kender, har forandret sig over for dig, positivt eller negativt? Det ved jeg faktisk ikke. Det kan jeg ikke lige komme i tanke om.